Vi vil gerne se på noget af det mest grundlæggende det metavision omkring, hvordan man kan sige den næste paradigme af hvad robotik kommer til at rumme. Det er, hvad jeg vil, men jeg er lidt nervøs for den falder af. Så skal jeg. Nu er jeg hjemme. Men Barnabas Wetton er jeg, og interaktionsdesigner, hvad det drejer sig om. Og Anders var så venlig at nævne interaktionsdesign som en af de aller sidste ting i hans foredrag. Så det skaber en form for glidende overgang imellem hardcore robotik og nogle af de felter, der vi arbejder med. Men for dem, der er grundlæggende ikke klar over, hvad interaktionsdesign er, så har jeg faktisk en definition nu på engelsk. Det er grundlæggende den kunst at facilitere og skabe møder mennesker og mennesker imellem. Det er medieret igennem noget. Det kan være et fysisk genstand, det kan være en service, det kan være en elektronisk genstand, men den grundlæggende omhandler den måde, man skaber en felt og rum, der fordrer forskellige former for kommunikation. It's about making connections. Jeg tror, jeg har talt i dag 2 gange, jeg har hørt i radioen noget omkring støvsuger. Det er en ret særlig ting, det er en form for bølge og en bevidsthed, der kommer. Blandt andet for den enorme pres, vi har i forhold til den måde, man skaber og opretholder vores velfærdsstat her i Danmark. Men mens jeg hørte det, faktisk lavede min præsentation lidt om, og jeg vil gerne starte et andet sted. Sony, for 7 år siden, hvis jeg ikke er forkert på det, introducerede Sony en interaktiv hund. Er det nogen her, der er bekendt med hunden? Har I set det før? Og det er en super interessant ting, fordi i vores undersøgelser omkring det her, lavede jeg en interview med en designer, der var bosat i Japan, en interaktionsdesigner, Ben Jarrett, hvor han sagde den her, sometimes I would try to surprise it. Fordi han talte om en grundlæggende frustration i forhold til sådan en dyr at have derhjemme. Fordi den var ikke i stand til at skabe en reelt levende respons. Den afspejlede nogle af de grå træk, nogle af de bevægelser, og nogle af de ting, der kunne være interessant. Men han indså meget hurtigt, som rigtig mange mennesker begyndte at gøre i forhold til interaktionsdesign, at indse, at antropomorfic former er grundlæggende ret problematisk at spejle sig i. Fordi vi er mennesker, og vi er dybt programmeret i et begreb, der hedder theory of mind. Theory of mind gør det muligt for os at skabe og forstå, at jeg som et levende væsen har en forståelse for, jeg vælger dig, også har en lidende tankeproces. Det gør det muligt for mig at forstå, at hvis du for eksempel taber noget på min fod, og du gør det ved en fartagelse, at det ikke er aggression. Og al forskning omkring higher primates, hvad er det på dansk? Primater, ja, chimpanseer, den slags dyr, viser, at de er ikke i stand til at skelne imellem forskellige former for intentioner. Men det er vi. Vi afspejler os i hinanden. Prøv at se her. Se, hvor den bliver henne. Alle disse billeder viser antropomorfiske former, måde at afspejle os i objekter, der grundlæggende ikke er i stand til at give os de former for feedback, der er, hvad vi har behov for. Men det er et andet objekt, der skal ikke komme. Rumper, fordi det er den allerførste af disse objekter, der grundlæggende vender den tilpas i forhold til vores hjemme. Og når rummet blev designet, selvfølgelig blev det drevet frem af en form for standard omkring, at vi skal have rengøring, og vi skal have frihed. Det var nogle målbare principper. Men faktisk den ting, der er interessant omkring rummet, er, at man i stand til at programmere det fantastisk godt. Men det er også noget af begrebet der embodied relationships. Mennesker rapporterer, at de kommer ind og tænder lyset for rummet. De giver det et navn. De takker det. De hilser det, selv når den ikke er i gang. Er det ikke super spændende? It's theory of mind. Men man tager det et andet stræk længere. Det siger, at det er hypersociality, hvor man begynder at spejle bestemt form for menneskelige egenskaber inde i objekter, der ikke er i stand til at være det. Og hvis man ikke tror på det, I alle sammen har en partner derhjemme,
der hilser på computeren, eller er sur på computeren. Ikke? Hvem har ikke prøvet det? Hvem har ikke prøvet at tale til bilen? Ikke? Det er den samme begreb, hypersociality, hvor man prøver at bruge nogle af disse områder, hvor man afspejler en bestemt indsigt i hinanden, ind over ikke-animerede objekter. Prøv at se her, vi har en anden rumba-lignende genstand. Så kommer den. Det er en industri, det er ikke en stor industri, opbygget omkring disse objekter. Det grundlæggende understøtter den samme behov og indsigt, det ligger i et begreb, der hedder hypersociality. Og det er også en stor felt for mennesker, der har en nogenlunde evne til at bruge en ganske almindelig kamera, og begynde at lave langtidseksponeringer omkring rumpets bevægelser igennem hjemmet. Og Mette var klart nok til at beskrive, at det kunne være interessant for mennesker, der ikke har nogen gangbesvær og er i stand til at kommunikere og bruge en teknologi. Men hvis man ikke er i stand til at få den form for indsigt, der er, jeg kan se, hvor rumba vil hen, og jeg får den respons, den samme begreb, theory of mind, begynder at blive til en form for problemstilling, fordi mennesker, især de ældre, har en bestemt form for besvær med bevægelser, der ikke ligner animeret bevægelser. Jeg lige så godt i min planlægning af den foredrag også har fundet nogle mennesker, der begynder at programmere rumpe, så bliver kørt rundt af en mus. Jeg taler ikke om den mus, der man bruger for at styre en computer. Jeg taler om levende dyr, og så videre, så videre. Vores behov for at skabe disse forbindelser, det er grundlæggende blød, indsigtsfuld, men ikke drevet af standards, kan være nogle af de mest væsentlige aspekter, hvad vi kommer til at arbejde med i den næste paradigmeskift omkring robotikken. Her har man en linje. Ikke nær så kompleks som hvad Anders har gjort. Udvikling. Og her er vi på state of the art. Og så her har vi en form for inventive space. Så vi forsøger nu på at holde ud. Og der vil jeg gerne gennemgå en form for metapositionering igennem den ret så klare model. Nu skal vi bruge interaktionsdesign og begynde at se, hvordan man kan se på nogle af disse problemstillinger. Den første greb, jeg vil gerne komme ind på, har jeg lånt fra bilindustrien. Surprise and delight. En bil kan det defineres som en robot. Man kan have den diskussion i hvert fald. Det er en exoskeleton, det er en skelet, man tager på kroppen, der kan give nogen form for funktionsnedsættelse, opsættelse, det er ikke en rigtig ord på dansk, men bær over med mig. Så har man surprise and delight. Man kan skabe former i biler. Jaguar for eksempel, den nye XJ, når man tænder for bilen, vækker bilen, og alle de duser, der giver koldt luft og varmt luft, vender sig mod chaufføren. Surprise and delight. Apple også arbejder med lignende begreber. Den føres ind i et begreb, der hedder hypersociality. Man begynder at skabe former, der ikke gør det samme som dette, men er i stand til at bære en følelsesmæssig relation. Og det er den følelsesmæssige relation, og den måde, man kan arbejde med det, mener vi, er en af de næste primære drivkræfter, vi, der arbejder med robotudvikling, er nødt til at tage fat i. Og for at gøre dette, skal man også arbejde med et begreb, der hedder intuitive feedback. Vi arbejder også i en verden, hvor et begreb omkring vores learning curves, hvor hurtigt det er muligt for os at lære at indarbejde nye funktionaliteter, skal gå hurtigere og hurtigere. Jeg prøver at vise og prøve at forklare en model for det. Nogen her, der har en smartphone. Ja, de fleste af jer har en smartphone. Hvem har en Mac? En iPhone? Ja, nogen af jer i hvert fald. Prøv at se her. Det gør min datter. Hun har lavet, hun vil også gerne have en smartphone. Hun lavede den pakke. Hun sagde, prøv at se her, far. Hun åbner det. Prøv at se her, far. Jeg kan vise mine billeder. Det er en form for learning curve, der er simpelthen så indforstået, intuitiv og kropsbaseret, at man er også i stand til at gøre den samme, nemlig at skabe meningsfulde relationer til det.
Og for at gøre dette, for at fastholde den måde, at Midtfyns Kommune går til med borgere, eller vi går til former for optræning, er vi nødt til at finde metafor for positive handlinger. Og finde en måde, hvor de samme oplevelser bliver en synliggørelse og en kropsliggørelse af den måde, vi håndterer feedback og måde at bruge objekter. Robotter, burde jeg sige. Så man har en helt andet felt. Det går imellem apps og robotik, der vil jeg gerne komme ind på. Og også en helt anden felt omkring, hvor en grænse går i forhold til vores bevidsthed. Jeg falder igen tilbage til begrebet theory of mind. For dem, der har haft et positivt forhold til deres mand eller kone eller kæreste, kender man også den fornemmelse, at det hele går godt, fordi man i stedet for afspejler, uden at man er særlig bevidst omkring det, at alt er i orden. Og vi alle sammen kender det omvendt, hvor man ikke siger til hinanden, at det går dårligt, men hold kæft, kan man mærke det. Hvem har ikke oplevet det? Ikke? Det bliver ikke sagt noget. Så man er også nødt, fordi vi er bombarderet med forskellige former for informationer, er man også nødt til at gøre den samme ting, at forstå nogle af de intuitive feedback, grundlæggende ligger på kanten af bevidstheden. Vi har vibrerende telefoner. Det ligger også i den boldgade. Det giver den reelle feedback. Det siger, du får den besked, men du behøver ikke få andre behøver ikke at være involveret i det. Alt det her kan siges et begreb, der hedder converging technologies. Den er enormt mængde af teknologier, der vi som interaktionsdesigner, der er interesseret i omkring retningsbestemt højtaler, den måde, man i stand til at udvikle, og ikke mindst open source, at vi i plenum er i stand til at udvikle helt nye begreber, uden at man nødvendigvis laver særskilte blokeringer omkring, hvad det er, der foregår. For den, der skriver code, har vi nogle coders her til stede? Nej, ja, en. Er vi også har Anders? Er man også klar over, at den måde, at man kan give kode, kan man også grundlæggende bruge nogle evolutionære processer, der gør det muligt for os at reelt løse problemer, enkelte mennesker ikke i stand til at gøre. Og så fra en perspektiv af interaktionsdesign, er det denne form for metafelt, vi er interesseret i at afdække. Især, mener vi, den relevant ligger imellem apps og robotics, den felt, der går igennem telefoni og robotik, edge consciousness, metaphors of positive exchange og intuitive feedback. Det er ikke en stavefar, det er en vietnamesisk navn, og jeg aner ikke, hvordan man ser det. Andrew Luc fra Stanford, talking on the emphasis of software and software responsive robotics. I feel like robotics today is where computing was in the 1970s. Han er ikke forkert på det. Og den felt, han taler ind i, ligger også og er understøttet af begrebet Web 1.0, 2.0 og 3.0. 1.0 eksisterer i dag. 1.0 er, at jeg er i stand til at hente fjern information. Den webserver i Australien, klik, jeg henter den information. Web 2.0 er Facebook, at være social på nettet. Web 3.0 bæres af toggreb. Haptisk feedback, kropsligt baseret feedback, så man kan mærke nettet, såvel som at se og læse det, samtidig med, at man får live input, så at statistik, det former for informationer, der var grundlæggende forældet. Tænk på en tekstbog, man køber en tekstbog, al den information grundlæggende svarer til, hvad det blev skrevet for 2, 3, 4 år siden, kan nu erstattes med levende statistik. Igen, folde den begrebsdannelse ind i, hvad andet sagde i forhold til den form for feedback. Altså igen, i den metapositionering af hvad interaktionsdesign kan gøre, kan man begynde at sige, at man kan både basere arbejde i det fysiske, i det kropsligt, i det menneskeligt, og i det følelsesmæssigt. Her er et eksempel. Dustball. En hollandsk designer, der hedder Dave Hackens. Kender I ham? Okay.
Den anden måde, at det prøver at løse en bestemt form for problemstilling omkring rummeproblematikken, lad os kalde det. Men en helt anden, ikke antropomorfiske form. Jeg er meget interesseret i disse billeder, fordi jeg tror som billeder, at de i stand til at repræsentere, hvad det er tale om, bare i den omvendte fortegn. Jeg vil mene, og det er virkelig min påstand, at man er bedre i stand til at acceptere og forstå og relatere følelsesmæssigt på dette, som det er at gå ind i den felt. Så jeg starter også med en definition, og jeg vil gerne afslutte med en definition for robotics. Her er det lidt interessant. Også apropos. It's a machine that looks like a human being. Is it? And performs various complex acts. Jo, det gør. Of a human being. Det gør det, ikke? Kan I godt se, den samme problemstilling, samme begrebet omkring theory of mind, er flettet ind i den måde, vi også begynder at definere den verden over for hinanden. Derfor den paradigmeskift ikke alene drejer sig om, hvad det er, vi gør i vores laboratorier, i vores design, ude i vores kommuner og andre steder, men der også lige så meget ligger i den måde, vi begynder at forstå vores selv i en helt anden form for paradigmeskift. Det grundlæggende rummer og i stand til at forstå, at den følelsesmæssigt er bærende for, hvad det går ud på. Jeg vil gerne afslutte med Kjeld Bærehusets projekt omkring agricultural robotik. Igen, den klassiske måde at gå til det. Her har vi det. Formmæssigt var han i stand til at formidle og kommunikere stoffet af værdibaseret arbejde. Men for mig er alle de billeder, at den arbejde, der lå i Kjelds arbejde, det kom som en mastersprojekt på Designskolen Kolding, ligger det her. Ikke i formen, men i den relation, the hands-on, den fornemmet i relation med redskabet og den verden omkring sig. Så min point er, for at arbejde ind i den nye paradigme, er vi også nødt til at forstå, at den følelsesmæssigt og den åbne felt, den rummer, er en af de mest væsentlige faktorer, vi er nødt til at tage ind i vores arbejde. Var det 15 minutter? Værsgo. Tak skal I have.